Ja, nu er vi nået der til, hvor vi skal til at... hvor vi skal til at sige tak for hjælpen. Ja, nemlig. Og vi vil godt have lov til at takke for god ro og orden her i studiet. Ja. Og ude i de små stuer. Ja, lige bortset fra den lille slagsmål over i Kvong, men det har vi altså valgt at se fuldstændig bort fra. Ja. Og der er åben for telefonstorm nu for folk med endetal nummer 79. Og det var endetal nummer 79. Og vi vil gerne slutte af her i aften og sige tak for i aften med aller sidste melodi. At hver gang en stjerne faldt, menneskenes børn i samme time fik lov at ønske alt. Når du siger et stjernes bud, lad dit ønske flyve.